kropsidealer. I denne video vil vi komme ind på, hvordan den biologisk ideelle krop ser ud for manden og kvinden, hvordan kvindekroppens idealer har været gennem tiden, hvordan mandekroppens idealer har været gennem tiden, og vi vil slutte af med, hvordan kropsidealet ser ud i dag. Den biologisk ideelle krop. Da vi mennesker blev skabt, blev vores krop designet således, at vi kunne udføre nogle bestemte opgaver. Den biologisk ideelle mandekrop vil således være højere end kvinden. Manden vil have brede skuldre og en udvidet brystkasse, der gav dem mulighed for at inhalere mere luft til at forsyne deres muskler. Manden har nemlig større muskler end kvinden. Da mændene jo biologisk er skabt til at jage, skaffe føde og beskytte familien, er det jo selvfølgelig vigtigt, at de har en vis form for fysisk styrke. Mændene skal være de stærke og skal kunne forsvare sig selv og resten af flokken. Det er dog også vigtigt, at de har noget fedt på kroppen, nemlig til at holde på varmen, hvis man altså tænker på mennesker som vildtdyr. Hvis man skulle komme ind på kropsbehøjning, så vil den ideelle mand have en delt kropsbehøjning. Hvor end der kunne være hår, vil der være hår, fordi det er med til at holde på varmen. I dag vil kropsbehøjning ikke have den store betydning, da vi jo bare kan tage mere tøj på. Den biologisk ideelle kvindekrop vil som sagt være mindre end manden, have mindre muskler, blandt andet fordi, at de ikke på samme måde skal ud og jage og skaffe føde, og derfor har de ikke behov for så stor en fysisk styrke. De er derimod skabt til at føde, og derfor har den ideelle kvindelige krop brede hofter, så der er plads til at presse et barn ud. Dette medfører selvfølgelig også, at den ideelle kvinde skal have en barm, der kan indeholde nok mælk til at fodre børnene. Det er også vigtigt, at kvinden ikke er skind og ben. Fedtet er nemlig også her vigtigt til at holde på varmen, samt at man som kvinde har brug for ekstra fedt, altså ekstra energi, til at holde gang i et andet liv inde i kroppen. Kvinden er desuden også kendetegnet med de såkaldte kvindelige former, altså hofte, talje og bryst. Kvindekroppens idealer. I stenalderen var frodige kvinder et tegn på rigdom og frugtbarhed. Den lille statue Venus fra Willendorf repræsenterer datidens ideal. Store bryster, bred bagdel og en blød mave, så var idealet opnået. Denne form for frodighed har dog været usædvanlig på den tid, og måske netop derfor var den et ideal. Det viste, at manden var en god jæger og samler, og derfor havde mad i overflod, nok til at hans kvinde kunne spise sig tyk. Fedtet var i øvrigt godt at have, ikke kun som et lager til dårlige tider, når der ikke kunne findes meget mad, men også for at holde på varmen, da fedt har en isolerende effekt. I 1800-tallet skulle kvindernes taljer være små. Derfor gik kvinderne med korset. Korset var anrettet således, at taljen kunne snøres ind og derved fremhæve de kvindelige former. En stor barm og brede hofter. En almindelig talje målte gennemsnitligt 47 cm i omkreds. Korsettet medførte, at de indre organer og ribbenene blev klemt sammen og gjorde, at disse kvinder havde svært ved at trække vejret og let besvimede, når de hissede sig op. Den korsetterede krop gjorde også en fødsel meget hård. Ikke desto mindre blev korsettet en stor succes. Man kunne se forskel på de kvinder, der måtte slide for føden, og på dem, der var rige nok til at gå rundt og se godt ud i korset. Grunden til, at kvinder brugte korset, var også den, at kvindernes eneste mulighed for at avancere i samfundet og gøre karriere på dette tidspunkt var ved ægteskab. Så længe det blev anset som smukt at have vepsetalje, snørede kvinderne sig ind for at forøge deres chancer for at få en god ægtemand. Som reaktion på korsettets vanskabelse af kvindekroppen blev 10'erne årtiet, hvor bevægeligheden igen kom til sin ret. Idealet blev den slanke, ungdommelige, sunde og frem for alt bevægelige krop. Industrialiseringen bragte kvinden ud på arbejdsmarkedet, og 1. verdenskrigs forbrug af unge, raske mænd forstørrede bare effekten. Det førte til, at kvindeidealet i 1920'erne
blev en nærmest drenget krop uden kvindelige kurver. Hofterne skulle være smalle og brysterne flade. Huden skulle helst være solbrunet, da det viste, at man havde råd til at holde ferie og lade sig bage af solen, i stedet for at arbejde inde på den mørke fabrik. I 1930'erne skulle hofterne stadigvæk være smalle, men taljen måtte igen være smallere, og brystet blev markeret blødt. Drengefiguren vendte dog tilbage igen under 2. verdenskrig. Som reaktion på dette blev der efter krigen igen sat fokus på de kvindelige former, og korsettet fik igen en storhedstid. I 1960'erne gik kvinderne i protest over at være blevet gjort til sexobjekter. Det resulterede i lillepige-idealet, med en tynd drenget krop, der ligesom i 20'erne eliminerede de kurvede former. Mange gik på sundhedsfarlige slankekurer for at komme til at ligne den engelske fotomodel Twiggy. Hun signaliserede alt det modsatte af seksuel tiltrækning og passede derfor godt ind i tiden. I 1970'erne og 1980'erne opstod et nyt koncept. Nu kunne man forme sin egen krop, lige som man ville have den. Der kom fokus på motion og fitness, hvorved kvinderne havde magten til, med viljestyrke, at ændre kroppen. Dette symboliserede styrke og sundhed. Det viste også, at man havde de penge, det krævede at gå i motionscenter og spise den rette diæt. Mandens kropsidealer. Man dyrkede i det antikke Grækenland den nøgne krop. Nøgenheden var et symbol på menneskets frihed og selvkontrol. Sporten fyldte rigtig meget for den antikke græker, og det påvirkede datidens kropsideal. Til idrætsstævner som f.eks. OL var atleten nøgen. Antikkens grækere mente, at man priste guderne ved at have en veltrænet krop. Jo smukkere krop og større evne den havde, jo smukkere og mere værdig var sjælen. Den ideelle krop var altså veltrænet og bygget til at kunne dyrke sport. De græske guder var fremstillet som idrætsmænd, og grækerne lavede de karakteristiske skulpturer af den muskuløse krop. I middelalderen brød kirken sig ikke om Grækenlands måde at udstille kroppen på. Kirken mente, at kødet drev mennesket til det seksuelle, hvilket kirken så som noget forbudt og farligt. Det var sjælen, der havde værdi, og ikke kødet. Men på samme tid var det kun de rige og betydningsfulde, der havde råd til meget mad. Derfor lå der en vis status blandt menneskene i middelalderen at have en fedtprocent, der var høj. De betydningsfulde, som for eksempel de adelige, var derfor tykke, og de spiste i overflod. Var man tynd, udstrålede man derfor fattigdom og var lavt stillet i samfundet. I oplysningstiden mister kirken en del af dens magt, da mennesket vil gå udenom kirken for at nå frem til viden, og man begynder at undersøge naturvidenskaben. Man fik, i takt med en øget interesse for naturvidenskaben og også anatomien, fokus på kroppens sundhed. Man fandt ud af, at en sund diæt styrkede kroppen, og også at man levede længere. Det naturlige blev i oplysningstiden sat i fokus, og man gik fra at tænke på sjælen til igen at tænke på den naturlige krop. Kropsidealet var dermed en sund og muskuløs krop. Blandt bønderne var det ideelt at have en rank ryg og stærk brystkasse, for at vise, at man ikke følte sig undertrykt af de rige godsejere, men at man derimod var lige så værdifuld som alle de andre. Den ariske race ifølge Hitler. Adolf Hitler, som var leder under 2. verdenskrig, mente, at kropsidealet var et arisk menneske. En arier er en rene race, og nazisterne mente, at det var høje, blonde og stærke mennesker med blå øjne. I hippietiden ophørte kønsrollerne, hvilket medførte, at mændene fik langt hår, og kvinderne og mændene nu lignede hinanden, med det formål at gøre op med kønsdiskrimineringen. Sammenligning. Manden. I dag behøver man ikke længere være buttet for at kunne overleve, da det ikke er noget problem at få mad nok. Kropsidealet i dag er blandt andet at være sund og have en veltrænet krop, da det viser overskud. Men mændene skal også helst være veltrænede, ligesom de modeller man ser i medierne. For i dag bliver kropsidealet påvirket rigtig meget af medierne, og det ydre spiller en stor rolle i nutidens samfund. Og i jagten på den perfekte krop kan kroppens sundhed nogle gange blive sat i fare. Nogle af dem, der er ude efter den perfekte krop, kan endda ende med at tage f.eks. steroider eller få megareksi. Som man kan se på billedet, ligner den ideelle mand rigtig meget nutidens kropsideal.
netop at have brede skuldre og være lidt veltrænet. Sammenligning kvinden. Ligesom for mændene spiller medierne også en rigtig stor rolle i forhold til kvinderne og deres kropsidealer. I dag er det nemlig også det ydre, der tæller rigtig meget, og det er rigtig vigtigt at se sund og veltrænet ud. Det kvindelige kropsideal i dag er dog ret forskelligt fra det biologiske ideelle kropsideal. Som sagt tidligere var en kvindes krop skabt således, at de kan føde børn, altså brede hofter, og det er desværre ikke noget, man stræber efter at have i dag. Og det har så konsekvenser af, at rigtig mange af de tynde kvinder har svært ved at få børn. Fedt er også noget, man gerne vil undgå i dag, hvorimod den ideelle kvindekrop helst skulle have noget fedt, blandt andet til energi, når man skulle opføre sig et liv inde i maven. Dog en ting, de har til fælles, er barmen, for her gælder det nemlig også om at have en barm, der kan ses. I dag er der rigtig mange, der stræber efter at have den modeideelle krop, men det er langt fra alle, der har det. Og det kan være et rigtig stort problem for dem, der ikke har den modeideelle krop, fordi det har konsekvenser af, at de har følt lavt selvværd, dårlig selvtillid, samt at de også kan blive mobbet, fordi de netop ikke ser ud, som alle gerne vil have, at man egentlig skal se ud. På den måde kan de føle sig udenfor og blive mobbet på den måde. Det er især typisk kvinder og piger, der bliver mobbet, fordi at de så inderligt stræber efter at se perfekte ud.